Pæn goddag, jeg hedder Rasmus. Jeg er fra gratisbrugertest.dk. Så jeg vil starte med at lave en brugertest for coolstuff.dk. Som I kan se, så er vi inde på Coolstuff. Det er meget fedt, når man kommer ind, og man er ikke i tvivl om, hvor man er henne. Det står heroppe, når man er inde på Coolstuff. Danmarks køligste gadgets, simpelthen. Indkøbskurv, den lægger man også mærke til med det samme, fordi den er oppe i toppen. Menubar og det hele. Så er der lige alt det her. Det er meget venstrecentreret, synes jeg. Der mangler noget herovre, synes jeg. Kunne godt have været et eller andet, tror jeg. Måske skulle det bare være centreret eller et eller andet, men man vender så hurtigt til det, så det er ikke et yderligere problem, synes jeg. Ellers er selve designet, det kan jeg godt lide. Nu er jeg så også stor tilhænger af farven orange, så det hjælper selvfølgelig altid noget. Så kan jeg se, når man holder musen op på indkøbskurven, så kan man flytte den rundt. Det er jo vel meget smart. Jeg ved ikke lige, hvad det skal bruges til. Men man kan selvfølgelig selv bestemme, hvor den skal være henne. Hvor finder jeg den nemmeste henne. Men jeg lader den bare være deroppe. Men ellers, som sagt, selve designet, det kan jeg godt lide. Det er meget overskueligt. Der er ikke for mange ting. Det er godt, der kun er 2 produkter ved siden af hinanden hver gang, for ellers skulle det godt lige pludselig blive alt for meget, hvis der havde været et tredje herude, og det hele var blevet meget større, så ville mine øjne i hvert fald slet ikke kunne følge med. Der kan også være lidt meget, når der er noget her, og der er noget her. Det her, det er så de nyeste gadgets, kan jeg se. Det er meget fedt, at man kan se, hvad der er kommet ind. Så ved man da, hvad der er kommet af nye ting, hvis man godt kan lide at se på gadgets. Det synes jeg er meget fedt, at man lige kan se herude. Den her over, det er toplisten simpelthen. Det må være det, der er købt flest af, ser det ud som om. Det er også meget fedt, at man kan se, hvad andre har købt. Hvad man så skal lade være med at købe, fordi alle andre har det. Eller man køber det, fordi alle andre har det. Det er jo selvfølgelig op til en selv. Men det er også meget fedt, at man kan se det. Så kan man læse om butikken i Malmø. Det vidste jeg ikke, de havde, men det ved man så nu. Det er jo også meget god information. Nu er jeg godt nok fra København, så det var ikke lige et sted, jeg ville tage over for at kigge i en butik. På sådan noget, der vil jeg kigge på nettet. Det er også meget rart, der lige er et køb gavekort. Så er der nogen, ligesom os, der arbejder hos Coolstuff. Ja, det kunne også være meget interessant. Og Facebook, den er klar, den skal være der, så man kan følge med i, hvad I skriver derinde. Så har jeg også en blog. Vi kigger lige en gang på bloggen. Sådan. Det er lidt lang tid siden, der er sket noget herinde, men man skal jo vel have tid til det hele. Men der er noget med sidste dag på jobbet, det må åbenbart være en, der stopper. Meget mørk side. Men ellers er den helt fin. Selve bloggen her. Det synes jeg. Går vi lige tilbage. Så har jeg ikke så meget at sige andet til selve designet. Udover det er meget godt. Vi kunne lige se, hvordan designet er inde ved produkterne. Og det er sådan set også fint nok. Den er lidt lang, den her kører her. Og der er 20. Det er fint nok. Så længe det ikke er dem alle sammen, man ser på en gang. Fordi så kunne jeg forestille mig, at man skulle rigtig langt ned. Jeg kan så se heroppe, at man kan vælge det, hvis det er, man vil det. Nogle gange er det meget rart, at hvis der er 23 produkter, at man lige kan sige alle, så man ikke skal sidde og skifte over på en side, og så er der kun et produkt mere. Jeg ved ikke lige, hvor mange der er på side 3 her. Der er 19, det er så fint nok med 20. Hvis der nu har været 21, og man så skulle over på en fjerde side, så kunne jeg godt have fundet på at sætte den op på 50. Så det er også meget rart, at man kan. Så er det også meget rart, at man kan vælge, om det skal være efter popularitet, eller karakter, og navn, og pris, og nyheder. Det synes jeg er meget godt. Det her, det står måske lige lidt, det skulle måske stå på samme linje, men det er også bare en bagatel. Inde på selve produktet, designet, det er meget godt. Der står godt nok meget om det her produkt. Jeg vil ikke gide at læse det hele, men
det er meget fedt. Der er lige de der fakta der, som man, primært det man nok lige vil læse, som jeg muligvis vil smide op øverst, fordi det er det folk vil læse om, men det er også bare mig. Jeg vil ikke gide at sidde og læse alt det der. Og så kan man så se, at det er meget godt, I skriver her, hvor designet er udgået og erstattes med et andet produkt. Det er meget rart, så man ikke sidder og leder forgæves efter en lægge knap, som ikke er der. Men hvis det alligevel er erstattet med, jeg kan se her, det er i øjeblikket udsolgt. Så hvorfor egentlig ikke bare fjerne det fra siden, i stedet for at have det? Fordi hvis jeg alligevel ikke kan lægge det k, så kan det være lige meget. Så, nå. Men det var lige det, jeg havde om designet. Nu vil jeg gå igennem resten af siden lige om et øjeblik.